Ja, jeg vil gerne benytte lejligheden til at sige hjerteligt tillykke til Birgit på hendes fødselsdag. Jeg er glad for, at Lars Jørgen ringede den anden dag og bad mig at give et budskab, og det er noget, som jeg sætter stor pris på. Jeg først traf Birgit, da hun var cirka 8 eller 9 år gammel, og allerede dengang var hun alle tiders pige, og altid hjælpsom og venlig over for os, og specielt for mine børn. Jeg gik et stykke tid, hvor jeg ikke så særlig meget til hende, men det var en stor fornøjelse, at jeg senere hen i tilværelsen kunne invitere hende til på besøg i Sydney, hvor hun kom sammen med Kurt, Bente og Peder, og at vi alle havde alle tiders ferie her i Sydney. Noget, jeg satte meget stor pris på. Når jeg tænker på de gode gamle dage på Ny Vestergaard, er det underligt at tænke sig, at vi sådan set er blevet verdensbeboere nu og betragter verden som et meget lille sted. Dengang synes om verden var alle tiders største oplevelse at komme ud og se, men kun få gjorde det. Jeg tror, det er vist nok, jeg kan sige om Birgit i dag. Hun har de sidste år altid været meget hjælpsom, har haft telefoneret hver gang jeg har problemer, som hun altid har været villig og glad for at hjælpe på. Så hjerteligt tillykke, Birgit, og håber du har alle tiders fest her sammen med familien.